Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en FIFA-video her på kanalen. Hvad hedder det? I har taget mega godt imod de seneste FIFA-videoer, vi har lavet. Så hvis I godt kunne tænke jer at så se nogle flere af dem, selvfølgelig smid et like på den her video her. Husk subscribe til kanalen, og så gerne smid en kommentar med, hvad I godt kunne tænke jer at se i FIFA blandt andet. Jeg er jo meget ny til det, og jeg ved ikke så meget om det. Jeg har spillet FIFA for cirka 5 år siden, sådan på sådan rimelig meget af det, ikke også? Men jeg har ikke spillet det næsten siden da. Så gerne komme med en kommentar i forhold til, hvad jeg skal, om I gerne vil se pack-openings, noget Road to Glory, eller hvad I gerne vil se. Skriv noget i kommentarfeltet. Og udover det, så har jeg også lanceret nogle tasker inde på antisimter.dk, så hvis I godt kunne tænke jer at købe noget af min merch, det er inde på jaxdal.dk eller antisimter.dk. Det vil støtte mig utrolig meget, så hvis I står og skal bruge en ny skoletaske, eller I skal til et eller andet på gymnasiet næste år måske, det der, den perfekte taske, ikke? Og ja, jeg tænker lige at lave en lille intro til den video her. Hvad hedder det? Jeg har jo spillet FIFA nu i et par dage på stream, hvor jeg har spillet det rimelig længe. Og jeg er faktisk ved at være oppe i sådan en... Jeg har rykket et par divisioner op og sådan noget der. Det går faktisk rimelig godt. Jeg så lige pt. Nået til et punkt, hvor der jeg ikke rigtig sådan føler, at jeg kan udvikle mig så meget mere. Men det kan jeg jo selvfølgelig. Så det er også noget, der kommer til at ske på stream fremover. Hvis I selvfølgelig gerne vil se det, igen, skriv i kommentarfeltet, smid et like, så jeg kan se, I gerne vil se noget FIFA-indhold. Og eventuelt en serie, jeg lidt har haft, det er jo det her Zero to Hero, og det er jo vitterligt fra Zero. Altså, jeg fatter ikke skid til FIFA, til jeg bliver god til det. Man ligesom kan se min udvikling og sådan noget. Jeg føler faktisk, det er gået rimelig hurtigt, især med jeres hjælp ind på streamen, hvor I har lært mig, hvordan jeg skal selvfølgelig stikke bold nogle gange, og hvordan jeg skal spille, og noget med nogle taktik også, som jeg slet ikke anede eksisterede i FIFA 22. Men det gør de åbenbart, så det skal også til at finde ud af. Så igen, hvis I ser sådan slags videoer, skriv det ned under. Nyd videoen. Jeg tænker, at vi kan egentlig godt lave et meget fint hold, fordi vi har jo startet ud med nogle penge in-game. Spil. Klub. Der har vi truppen. Nå, det er, fordi jeg ikke har pillet ved dem. Pillet ved dem så også. Jeg har da nogle rimelig fine spillere her, har jeg ikke det? Hvis vi nu skal prøve at lave et eller andet om, ikke? Hvad opstilling kører vi, chat? Hvad for en version af 4-3-3, for jeg kan se en masse af dem. Bare normalt. Snak med Mark på Discord. Jamen, hvordan fanden... Skal ikke smide ham der derop. Det er da meget godt, det der. Så venstre bak, der skal et eller andet. Der tager vi ham der, gør vi ikke det? Åh jo, nu begynder det at ligne lidt. Så højre bak, tager vi kun ham der. Nice clickbait, hvad mener du? Det er hvad for en liga du går efter? Jeg går efter Premier League, men det er ikke også... Jeg har ikke lidt blandet det her. Målet med ham skal i hvert fald skifte ud. Hvad tænker vi der? Er det ikke Premier League, vi kan have der? Jo... Skal lige se, hvad vi ellers har ham der. Det er lige før, det er ham der, er det ikke det? Nej, det er det ikke. Vi skal have en, vi skal have en fransk. Det var slet ikke, var det det? Gomes. Han passer så bare ikke så godt med ham der. Men han passer fint med ham dernede. Ikke for det. Er der spilkris på kanalen for tiden? Der er så mange nye spil for tiden. Er det ikke rigtigt? Tjek din CDM. Ham der skal bare skifte ud. Skal ikke det? Søger du her på Premier League spiller og fransk mand. Ja. Ej, jeg fatter ikke noget. Jeg har næsten taget alle mine Premier League spiller. Har jeg ikke det? Nej, men han er så ikke. Han er fra Brasilien af. Han er engelsk der. Så vi går efter Premier League hold. Hvad var han? Var han CB? Ja, det var han. Og så passer han ikke med ham dernede. Var det Bailey, vi havde der? Hvem fanden havde vi? Var det ham der? Hvor fuck er det helt op? Hvor var det, vi havde der? Var det ham der? Altså, han passer godt ind der, føler jeg. Udover målmanden. Hvad havde for Tanner her det? Hvor fanden? Han skal også lige skiftes ud en gang. Sig mig, han var en fucker, ham der. Check CDM. Ja, ham her, men han er fra Spanien. Det var der ham der. Oh, shit, det var ham der. Hvad er det, man kan bruge CDM til? Hvor skal man sætte ham hen? Det var en fransk mand. Han der. Ham der, han passer så slet ikke næsten. Fernando, han har ret sneakers, han, ikke? Men hvad spiller han for? Det er spansk og Brasilien. Jeg tager ham her. Hvor skal jeg placere ham, han? Han var fransk, men var han, eller han var spillet fransk liga, gjorde han, ikke? Hvorfor er det her system så ringe? Det der dumt, man skal sidde og søge på samme spiller hele tiden. Hvor var han fra? Og det var engelsk liga. Okay, engelsk liga. det er så ingen af dem der. Jo, men ikke være god at smide der. Enten der, eller så der. Hvad er det, vi kører? Det er fransk og engelsk liga. Kan vi ikke forbedre ham der? Skal der være en CDM-spiller, eller hvad? Hvorfor kommer chat ikke op på stream? Jeg tror, fordi det ikke er på den her... det er overlay. Hvem på toppen? Om der er på toppen? Det bliver lige en tak bedre, det der. Men de der to der, de kan slet ikke spille sammen. De spiller begge to engelsk kamp. Hvis vi kan få en franskmand, der spiller engelsk der. En franskmand, der spiller engelsk. Sissoko. Transfer, så er det der en. Land, han skal være fransk. Og han skal være fra Premier League. Hvad er det, de har blivet enige om? Og han skulle være... CD, CDBM, CM... Ham der. Hey Jakob, tak for det på. Skal vi have ham der, men han er da ikke angriber. Jeg er lige divisionsspiller og vil høre. Og hvis du har brug for hjælp til noget, så bare skriv til mig eller fange på Discord. God stream til dig. Tak for det, Jakob. Fik jeg ikke ham der? Okay. Så ham der skulle skiftes ud, ikke også? For eksempel, var han var tysker. Jo, en fransk mand. Jeg kan mærke, at jeg lige skulle hive en af transfermarkedet en gang. Kan det passe? Jeg skal lige hives ud en gang. Transfermål. Ja, yeah, ja. Yeah.
Han har styr på det, Jax. Han har styr på det. Det er kraftkort. Kom nu lidt. Ja, og så skulle ham der skiftes ud, ikke? Han havde den forkerte position, havde han ikke det? Det havde han. Og nu begynder det lige lidt. Ham deroppe, ham skal vi også skifte ud, skal vi ikke? Og han skal være... Det skal være en franskmand for engelsk. Og det skal så være, hvad? Høje... Nej, venstre. Det er en Maxim. Hvor meget skal han gå for? Han er lidt smådyr, ikke? Men jeg finder noget at sælge engang. Okay, vi leder efter... Er det ikke hovedsageligt Premier League-spillere, vi går for? Sådan italiensk. Ej, italienske klubber, de er også gode nok, er det ikke det? Tyske klubber. Okay, hollandsk klub, det kommer vi ikke til at gøre. Gør vi det? Vi går ind på... Transfermarkedet. Hvad går han til på transfer samlet en pris? Det var fuldstændig ligegyldigt, er det ikke? Jeg kan ikke sælge ham, så skal vi ikke det? Væk med ham her. Alt, der ikke kan bruges, skal sælges. Jeg tror, vi kommer til at lave et ligehold. Nej, det kan vi da heller ikke. Altså, er der nogle dårlige kort, jeg nok det ikke er at sælge det der? Nej, jeg kviksælger. Altså, hvad for nogle kort skal jeg sælge? Har jeg ikke råd til ham nu? Åh, jo. Sælg Dieta. Hvem er det? Hvad siger han hedder? Dieta. Ham der? Jamen, bruger vi ikke ham? Eller er han helt udelukket? Nej, højre midt. Nej, det gør vi da ikke. Nej, hvad? Vi kan bare tage Mads transfer på markedet. Selvom 200 kunne jeg sætte der bydepris på ham. Han har solgt ham lidt, chat. Hvad siger vi? Fordi I snakker munden på en anden chat, så lyder I som en flok retard. Er det det, vi søger på? Skal vi se, at jeg skulle få ham her? Hvad går han for? Der er en på 28 der. Han der. Det er meget godt, der. Så chiller vi, chat. Så chiller vi. Så skal vi lige op og smide ham der op i højre eller venstre. Venstre side der. My guy chilling. Nå, men så er det hold on, der er 100%. Er det der chemistry der? Hold on. Chemistry 100, er det ikke fint? Du chiller det der sådan rimelig godt. Du har bare brugt 13.000 på ham der. Ja, der kun lige brugt 3.000. Ny højreback, han har skrald. Ham der. Skal vi have en engelsk eller en nigerisk højreback? Min kæreste kører ikke smart, så det er fint. Ja, for jeg får penge i det om en times tid, chat. Spil. Fanden er det der målsætninger for noget? Hvad er det, man skal spille, chat? Der er squad battles. Nå, det er så ikke noget. Rivals og foot champions. Er det ikke det der division rivals? Dieta er solgt. Og det er bare ham hernede, der er uløbe. Målsætninger for the coins. Hvad skal jeg herover? Ned til hvad? Nå, fordi jeg har gaver her, eller hvad? Alt hvad der er i toppen, har du klaret noget indenfor. Det er grundlæggende. Guldbelønningspakke. Er det første gang? Ja, det er jeg, så I må lige bære over med mig en gang. Men nu har folk også spurgt, om jeg skulle spille FIFA, så genstande. Afsted med det. Til det kort til salg. Det er da sindssygt, at man ikke bare kan claim alting på en gang. Så er da vildt belastende. Ind og spil, chat. Division, altså er det sådan noget med ILO og sådan noget med niveauer eller sådan noget der? Godt nok. Men er det så ikke det, jeg skal spille? Champions, hvad er det? Shit. Er det bare Rivals? Spil squad battles, jamen hvad er det? I så kan jeg godt spille kamp, vil du fortsætte noget? Fortsæt. Udover min bænk er fucking ringe, men jeg er så aldrig en mand, der har brugt en bænk til noget. Du får coins uden at spille mod sveder. Så skal der bare games lidt. Yo. My guy Mele. Se, nu er den lige skrevet, ikke også? Så det tegn på, at vi vinder den her. Jesus, 1,2K ser det helt sindssygt i SU. Inder tror jeg hjernedød. Og den her. Og så en rød en. Hello everyone. The weather forecasters promised us a very pleasant day for football. Du har beholdt ham Dieta som din primære mand på bænken. Ja, jeg føler, hvis han er 25 kurve, er det ikke bedre at tage nogen, der er sådan lidt halvt så dårligt som ham, og så bare, ja. Altså, hvem er det, jeg spiller mod nu? Er han fuld Dynamo Fuckmund? Han spiller lige så meget som mig her, man. Mig med Randers logo. Med Randers logo. Hvorfor hedder jeg S? Altså, er det mig, der hedder S-U-N? Lop med det. Tak. Hvordan kan jeg smække mine spillere opad? Her. Okay, det lækker da helt sindssygt, det her. Hvorfor er det hakker så meget? Er det fordi, jeg sidder og spiller wireless, eller hvad? Wireless er fucking shit. Hvordan kan det... Det kan da ikke passe, det er så shit her. Altså, min wireless forbindelse er fucking god, og det er routeren, der også i en PlayStation. Det kan da ikke passe, det gør så meget forskel. Ej, det var helt slidt, det her. Ready for it is Leroy Sané. Nej, nej. Jeg skal netkabel lige efter det her. Det er da helt grotesk. Well, jeg spiller her, de kan jo ikke drible med bolden, mand.
Altid med LAN-kabel, når du spiller FIFA online. Ja, okay. Jeg ved ikke, om jeg har et LAN-kabel over, hvor min PlayStation står. Så skal jeg lige have fundet et forlængerkabel engang. Men det tror jeg, hvor fanden har jeg det her? Det tror jeg ikke, jeg har. Du skal lave nogle custom tactics. Men hvorfor er der ikke noget CGI eller noget, der fortæller den, hvad den skal gøre? Okay, jeg kan mærke, det er lag her. Det er til at blive... Altså, jeg tror faktisk ikke, lag i FIFA, det kunne være så slemt. Men det kan da godt nok være frustrerende. Still level here, but the pressure escalating. Oh my god. Du holder ikke en mikbank, kan jeg se. De der instrukser skal på. Du har også lort os. Jeg har lige fået at vide, at jeg har en fin opstilling. Kraften er ikke første gang, han spiller FIFA, hvad det mener. Man kan også spillet. Jeg fik der PlayStation. Kom nu. Simon, hvorfor møder jeg sådan nogle fucking gode tryharders i det her? Det er da helt sindssygt at se på. Hans hold spiller da også meget bedre sammen end mit. Nå, Nomi. Er du cracked? Jeg fatter absolut ingenting. Bare lige, hvis du lægger bagud, værre bliver det ikke. Men har jeg overhovedet Ethernet derovre? Det ved jeg ikke engang, om jeg har. Hvad den fanden? Altså, er det fordi jeg lægger, jeg ikke fik bolden der, eller hvad fanden sker der? Jamen, hvem spiller du til, Dynamo? Fuck, mund. Det synes godt nok, det er sygt. Det synes godt nok, det er sygt, det der. Du takler ind i dem. Hvor fanden er han Randers FC-logo på ham der? Er han en nørd, eller hvad? Jeg vil så godt have at vide, hvorfor jeg kun har to spillere op i angrebet. Og han har bare sådan 15.000 mand, når han spiller, mand. De fatter da ikke en skid af fodbold, dem jeg sidder og har på hold med. Det ved jeg ikke, hvordan det kan... Jeg har lag, og den fatter ikke noget. Sæt den på offensiv. Hvor fuck gør jeg det her? Få der LAN-kabel til en PlayStation. Åh. Det der er Huawei, det der. Jeg kræfter ikke, tror han er noget, mand. Smut med dig, Dynamo, fuck mund. Så er der bare opad. Hvordan kan det ikke? Oj, så. Nej, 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 dude! Så, op i offensiven. Dude, du skal hænge! Hvorfor er der to mennesker? Jeg forstår ikke det her spil, chat. Jeg forstår ikke det her spil. Hvorfor er det, han har 15.000 mand oppe i fucking angrebet, når han kommer og moser mig? Og jeg har sådan to... Jeg kan ikke gøre noget her. Der er bare 8 små røde mænd, der løber i cirkel rundt om mig. Hvorfor har han så mange mennesker i forsvaret? Ses med dig, fuck mund. Hvorfor er det, han spiller... Bro, ham der, han er jo wicked. Jeg vil jo gerne spille online. Jeg gider ikke sidde og spille mod en robot. Men det nytter da ikke noget, at sidde og spille mod folk, der har pragget her i 15 år. Sæt den på offensiv på højre pil. Nå. Vent, har den stået på balanceret, eller har den stået på under det? Men det mener, man skal skifte til offensiv, mens man er i gang med at løbe op, eller hvad? Så skal man bare have den på offensiv hele tiden. Jeg spiller sidst FIFA i 15 og sådan noget. Ah, 5 år siden. Hvor, hans hold er sgu da også sindssygt, mand. Altså, hvad er det, jeg spiller imod? Hvorfor har han sådan 88-rated fuckmunden fra Nordsverige, altså? Jesus Christ. Jamen, der er ikke nogen spiller! Tilder det her. Så, væk. Smut. Smut, kammerat, bytte bladfjeder. Rotata! Wow! Okay, okay. Ja, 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 du får... Nej, for helvede! Du spiller det godt! Det er også 5-0, mand. Ja, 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 brug trækant med, hvad skal man bruge den til? Er det noget puppy playtime ude? Spørgsmålet er, om man skulle sælge nogle spillere, og så købe et eller andet sådan nogenlunde godt hold, der sådan faktisk er sammensat og gennemtænkt. Hybrid SBC chat. Jeg har ikke spillet FIFA siden 2015. Lad være med at bruge ord, jeg ikke forstår.